her er du snart i kære, Har du set den her rensved? Den er pissefin. Det er derfor, det er vanskeligt. Hvis den sætter tæt til kroppen, så kan man holde fast på øllet. Kan man holde fast på øllet. Det er det, vi lige snakker om. Man skal ikke lave noget mod sig. Så nemt som muligt. Ja. Og den anden også. Jeg må nok hellere. Ja, så kan jeg starte fra broen. Det bliver for godt. Men det hjælper bare ikke nu. Og så giver lidt ballade derinde. Er det lige mig? Jeg når på den rigtig side af broen. Ja. Trækker der bare lidt ud, hvis det er. Ja. Du kan starte fra broen, og nu kan du ikke stå her og starte, fordi der er lidt lavt. Anything else? Hvordan skal du gå ud til? Han skal nok komme op. Ja. Har styr på skien, og alle de andre de ligger godt nu. Jeg var ikke lige helt klar, tror jeg. Husk, når det er, du først at komme op. Jeg slipper jo gassen en lille smule på et tidspunkt. Ja. Det er jo det, der mange, der bliver for meget slået din der. Så husk lige at have lidt af fjeder med. Ja. Han kommer op første gang helt ærligt. Ja, det er godt. Jeg har prøvet det før. Det er set værre, det der, det vil jeg sige. Det er en ikke? Ja. Vi zoomer lige en gang, jo. Det ligner bare til at filme porno. Tungt, jeg sætter bare på. Du har da aldrig set mig filme porno. Det har du, men det er noget helt andet. Jeg har forestillingsevne. Ja. Ja, det var din egen fejl. Ja, det var din egen fejl. Ja.
ikke jeg skide bukserne. Jeg fandt mig så ulækkert. Jeg er bare ud. Jeg tror, det ender med at se meget håndholdt ud. Jeg ved, hvordan det er et kamera. Ja, simpelthen. Det er en for vanskelig bag. Jo. Så gik døgn mere. Nej, det var jo. Så blev din lige sammen. Ja, der var ikke noget at gøre. Igen. Trækker dig det af. Så er vi herhen og vender os ind, og så står du bare inde ved broen. Jeg skal lige have dig rettet op først. Det stikker vi dig den vej. Ja. Slemme dreng! Vi ved for satan! Det går altså godt, Christian. Slipper selv ind i godt, Christian. Slipper selv ind mod, og så står af. Ja, så slipper du bare selv, står ind mod kysten og bare slipper. Det er ærgerligt ham, bror. Ja, det tiltræder ikke nu. Hvad? Det tiltræder ikke nu. Det er grund til, at der sidder 100 mennesker inde på land. Nej. Retter du lige op.
Jeg har ikke fået trænet min tæer. Jeg skal have trænet min tæer. Jeg kan den bare. Ja, tak. Ja, den der. Det var bare en olie. Ja, det var det. Jamen, jeg er ved at tabe skinen nu. Så skiner vi båden først, bare bagefter. Jeg kan ikke engang bunden jo. Så er det bare mere en udfordring. Så bare hold i båden. Så hold i båden. Ej, det gik. Ej, nu kan jeg bunde. Nu kan jeg bunde. Ej, det gik ikke så godt lige der i starten. Så lige så du var deroppe og stå første gang. Jeg er lidt imponeret. Skulle jeg sige det der? Jeg har haft herude i mange år. Jeg skal forfølges efter Lars Hansen. Vi har haft råd. Vi har haft ejer og så. Altså, så jeg da lige var nede og røre vandet med min hånd der. Ja. Det var frækt. Det var fandme frækt. Det er fandme goofy. Mange tak. Kan man være cement, så går det